modem og PC'er. Jeg har glemt mit tøj. Min kone smører altid en mad, som jeg kan tage med. Men endnu har jeg altid kunnet glemme den et sted. I en borgerkrig deporterede lige igen, for jeg er den glade krigskorrespondent. Når nogen er blevet skudt, fortæller jeg, hvad der er hændt. Jeg er krigskorrespondent, og jeg vil altid blive sendt ud igen. Continental i en udbombet by. Min fotograf blev skudt i fjor, men direktionen fandt en ny. Vi stod over en konjak om der, hvor han kommer fra. Alle værelser har tv, telefoner, bad og minibar. I en borgerkrig deporterede lige igen, for jeg er den glade krigskorrespondent. Når nogen er blevet skudt, fortæller jeg, hvad der er hændt. Jeg er krigskorrespondent, og jeg vil altid blive sendt ud igen. Jeg skriver til min kone, at alt er vel, og til avisen, at den første million er slået ihjel. Mortergranater en aften